Velkommen til Miracle or Myth. Is it a miracle or a myth? Yeah. Miracle or myth? Jeg har jo krøller. Mere eller mindre naturligt. Mest naturligt. Men jeg har også et hyr med, at jeg aldrig nogensinde kan rengøre mit hår, når det er tørt. Så var jeg nede i min matas her i Gentoftegade, og så sagde hun, jo, du kan godt få en, der hedder Tangle Teaser. Det må være amerikansk. Til 149 kroner, så sagde hun, den her, den kan du godt række dit hår med tørt, uden at det bliver frizzy. Hvor jeg var sådan et, I don't think so. Men det er det, vi skal prøve nu. Jeg er ikke meget for det, fordi at det er helt nyt og fint fyndtørret vasket her i morges. Men jeg kunne godt tænke mig at se, hvilken slags glat hår jeg kan få. Ikke sådan glat som i glatjernglat, men kan jeg række mit hår ud, uden at det bliver frizzy med den her Tangle Teaser? Det tester vi nu. 149 kroner. Dårlig lyd. Men umiddelbart ikke noget frizzy her. Altså lidt lige her. Det er okay. Altså, det er jo nærmest fordi det er elektrisk. Jeg har jo også 100% polyester på herinde under. Men hvis man nu skulle have lyst til, som jeg jo faktisk havde lyst til, bare at få det glattet, fordi jeg har tænkt mig at lave en hestehale, så må jeg sige, this is a miracle.